Og nu optager med connecting into the party, og jeg er hvid skærm igen. Åh, fuck, hvor lækkert den brightet op igen. Eller brightet down. Fuck. Åh, jeg er bare clear. Jeg skal lige fjerne dig. Jeg også clear, sådan der. Vi er ready up, og det er checkpoint. Yes, og jeg har nummer anden map, det er den der, jeg tror. Ja. Det er den der, det der fede map. Hvad er første map? Det er det, vi kørte til at starte med allerede her. Ja. Det vil jeg gerne have kørt færdig. Ja. Nå at kunne køre en tredjedel af banen. Mm. Så er vi fandme klar. Åh, fuck, går den ind på Steam browser. Sådan. Online high speed. 270 km i timen. Min, det er 283. Åh, nå. Eller jeg tror faktisk, det er i ej, det var det, jeg spillede med Rism og dig. Åh. Oh. Det var fandme også sådan, fuck, det er de der racerbaner, mand. Mm. Nå, jeg kører først, så farvel. Farvel. Åh, oh, endelig kan jeg gøre noget. Kæft, det ligger. Der står, jeg har 30 fps, men jeg kører clean, eller det kører clean. Fedt. Smooth. Åh, jeg har ikke rørt noget endnu, kom så. Jeg crash en gang. Åh, shit! Jeg kørte op på kanten, og så var der en lygtepæl deroppe på. Ja, den bliver... Med crashen, så er den her pind. Du har vundet. Ej, jeg er 9 på 43. Ja, du så... 43! Mm. Jeg er nede på 32 nu. Åh, oh, fuck. Nu er jeg done. Og du var fandme lige bag mig allerede. Mm. Nu er jeg på 35. Jeg er på 31. Ja, jeg er done. Ja, og nu crasher jeg. Jeg er vendt hele vejen rundt. Åh, oh, cool drift, var jeg godt måske. Okay. Åh, så du mig der. Nej. Fuck, det skulle du se. Fuck, du var syg. Fuck, drift uden man var en skid. Hvad er det på nu? 22. Ah, jeg er på 20. Nu er jeg på 16. Jeg er på 17. Vi er sådan cirka på det samme nu. Det må være efter det crash der. Ja, vi crashede sådan væk af lige efter hinanden. Ja, okay, jeg er done. Jeg er 9 på 10. Ja, jeg er på 7! Ja, jeg er færdig. Jeg nåede den. Åh, oh, fuck. Nej. Jeg er done. Ja. Pisse, jeg var så tæt på. Hvad? Vi er lidt fra hinanden, mand. Hvad? Er du ikke done endnu? Jo. Var du ikke done før mig? Jeg sluttede lige et sekund før dig, jeg så at du forsvandt på mappet, og så døde jeg. Jeg tror, det er det fede map. GG, bro. GG. Bryd tavsheden. Klik og skriv til vores brevkasse. Hvad fuck? Dreng. Det er annonce på Skype. Nå. No. Og en pige presset til selvmord. What the fuck? Rockstar Energy Drink. Åh, det her det er også det andet fede map. Det er her, hvor vi kører i byen oppe ved bjerget. Nå, det er sgu da rigtigt. Det er også fedt. Ja, det er pisse. Jeg tror, det er mit yndlingsmap. Lad os se, hvordan det er at køre i checkpoint. Ja, det har vi ikke prøvet endnu. Nej, tror jeg ikke. Vi har taget race et par mange gange. Mm. Der er ikke meget plads på de veje her. Nej. Du skal ikke for meget ud til siderne. Mm. Så. Uaj, nej. Der er den der tunnel der. Fuck, jeg bliver altid så snydt af den. Det er det, der den... er fedt. Det er det fedt, når det her vi kører. Jeg bliver aldrig snydt af den, gør du altid. Fuck. Fuck, langt hen til det her checkpoint.
42. Jeg er lige på 35. Jeg elsker den sådan, den er så clean at køre igennem. Ja, og sådan lyden, den bliver bare lavet fuldkommen om. Det lyder fedt. Fucking tunnel! Igen. Der er jo to af dem, mand. Fuck, jeg dør. Wow! Jeg er på 27. Det er også. Fuck! Nej, det crash der nu i den. Ej, crash. Jeg kørte ind 2-3'er. Er den? 22. Åh, checkpoint. A fucking checkpoint, yes. Ej. Der er du. Hej. Hej! Tot! Ja, jeg er done. Fuck, du er bare svinsk. Hvad skete der? Jeg rødte dig ikke engang. Du drejede ind. Frame drop. Du drejede ind foran mig for tidligt, så din bagende den ramte min foran. Ej, så jeg bare okay. Crashed the fuck. Nå, nu er jeg også done. Tot dit fucking svin. Det var skidt den der. Fuck, du er svinsk.